Hvad så alle sammen? Velkommen til Krause FIFA. Velkommen til for første gang siden jeg rent faktisk startede på min kanal igen. Sådan en lille infovideo om hvordan tingene står til. Det er som sagt ikke noget jeg har gjort i lang tid, og jeg føler ligesom at jeg har blevet behov for det nu her. Det er selvfølgelig meget fint nogle gange lige at kunne lave sådan en lille video, hvor man bare er sig selv, bare kan fortælle tingene som det er og bare give jer noget info. Så hvorfor laver jeg den her video? Det er et rigtig, rigtig godt spørgsmål. Det er egentlig fordi at jeg der har kigget på min kanal, jeg der følger min kanal, I vil vide, at aktiviteten på min kanal har været lidt ikke så god igen, som den har været. Jeg har stadig uploadet videoer jævnligt faktisk, det er alligevel sådan, vi op, altså i sidste uge var det været 4-3 videoer eller sådan noget på en uge, hvilket stadig er rigtig, rigtig godt. Men det er bare ikke godt nok i forhold til det, jeg plejer, og det er ligesom, det mit mål er per, altså per uge kan man sige. Der vil jeg helst op omkring de der 5 videoer, så derfor er det sådan lidt ærgerligt selvfølgelig, men egentlig er der ikke den største grund til min inaktivitet på YouTube som sådan. Jeg har bare ikke haft motivationen, kan man sige. Jeg har ikke mistet lysten. Jeg, som jeg sagde i min video i går, jeg nyder at lave YouTube mere end nogensinde faktisk, fordi det går så godt nu, og jeg får bare konstant støtte, og jeg synes virkelig tingene kører, ikke? Men der er nogle gange hvor man bare mangler motivation, og det kender I alle sammen sikkert godt, mangel på motivation til at lave lektier, gå ud og træne, whatever altså. Det er ikke altid, man bare har lyst til at gøre tingene, men de skal gøres. Selvfølgelig et lidt dårligt eksempel med sådan noget som lektier, fordi det er typisk ikke noget, man giver at lave. Men YouTube er noget, man selvfølgelig altid vil lave, men I forstår, hvad jeg mener. Desværre har jeg bare ikke haft, som sagt, den motivation, og der har manglet lidt hister her. Der har været lidt, nu er jeg selvfølgelig ikke gået i gang med, jeg startede på en ny skole, jeg er ved at uddanne mig til multimediedesigner, hvor vi sidder og redigerer videoer og sådan noget der, og arbejder i Photoshop og sådan noget. Det er rigtig, rigtig spændende, men det er det der med ligesom at starte op igen. Jeg bliver meget hurtigt træt, når jeg kommer hjem, jeg ligger mig bare direkte nede på sengen, og så sover jeg bare et par timer altså, og de 2 timer, som jeg ligger og sover, kunne jeg i stedet for bruge på at optage en video, og så er det klart, så bliver man lidt forsinket i det, og sådan er det bare. Så nu er spørgsmålet, stopper jeg på YouTube? Nej, det kunne jeg aldrig finde på, ikke som det går nu i hvert fald, fordi jeg som sagt nyder det rigtig, rigtig meget, og der er ikke nogen grund til at skulle stoppe på YouTube. Altså, jeg kan ikke komme med en god forklaring på, hvorfor jeg skulle stoppe nu. Så det er slet ikke noget, I skal være bekymret for, men det her, det er måske bare noget, der sker nogle gange, og sådan er det bare. Jeg prøver så godt, jeg kan på at opleve det jævnligt, også selvom jeg måske lige mangler den der motivationen, altså som sagt, når man kommer hjem, man er træt, men ikke bare slapper af, du er ikke så hype. Jeg vil jo gerne helst lave videoer, hvor der også er noget at se på, hvor jeg som entertainer kan underholde jer, og det kan jeg ikke ved bare at sidde sådan her. Ja, så spiller vi igen. Yes. Det bliver meget kedeligt længden at se på. Jeg vil gerne være den der, hvor jeg sådan noget bare kan fyre altså en hel masse ting og bare være på konstant, og det kan man bare ikke, når man ikke er, når du ikke er hyped. Så derfor har jeg valgt så bare at lade være med at lave videoer overhovedet, så hellere at der ikke var noget at se på, end at I kunne sidde og se på nogle videoer, der ikke var ordentlige. Så hellere vente med at lave de videoer til en dag, hvor jeg rent faktisk har lyst til det. Så nu er det altså weekend, i dag er det fredag, og jeg må sige, jeg har det meget bedre i de her weekender her, fordi man føler tidspresset er lidt mindre, man har med tid til at redigere videoer, til at optage videoer. Det er typisk, når du sidder i en weekend og ikke rigtig har så meget at lave, så kommer du på de idéer, men det gør du bare ikke i hverdagen, hvor du hele tiden sidder og skal tænke på andre ting som skole og så videre. Så ja, hvor går vi, hvad skal det her så føre til, kan man spørge. Nu vil jeg selvfølgelig kigge på nogle af de ting, som jeg har tænkt mig at lave. Der er blandt andet nogle pack openings. Vi skal have gjort Parto-serien færdigt. Der mangler lige nogle få episoder. Når Parto-serien engang er slut, så har jeg tænkt mig at lave en ny serie i Ultimate Team med en ny spiller, hvor der kommer en rigtig fed intro på os, lige ligesom med Kongen hjem tilbage i 2014, hvor jeg har min gode ven Abdirahman Rubel, som der er links ind i beskrivelsen. Han vil lave en rigtig fed intro til mig, så det bliver rigtig fedt, og det glæder mig til at starte op på. Wolfsburg karrieremode, den kommer til at køre så langt ud, som den overhovedet kan, fordi du kan selvfølgelig godt blive færdig med karriere, men det tager lang tid, og det er ikke noget, jeg bare kan færdiggøre sådan her, som en YouTube-serie.
Så det er måske noget, jeg kan sige, at så på et tidspunkt, om 5 sæsoner eller sådan noget, så stopper jeg den, og så starter jeg en ny karriere. Men karriere vil altid køre på min kanal, fordi det er så dejligt nemt og sjovt at lave. Og jeg nyder også rigtig meget at se det, så karriere, det fortsætter bare, som det gør. Så er der pack openings, det er noget, jeg også vil se på. Nu er problemet bare sådan, at jeg har hverken coins til åbne pakker, og jeg har ikke penge til at gøre FIFA points eller coins til åbne pakker, så ja. Den er lige lidt død lige nu, så det må være en dag, hvis jeg lige hurtigt finder penge til nogle FIFA point. Det skal nok komme pack openings, men det er ikke noget, det er ikke noget, I skal regne med, der kommer inden for den nærmeste tid i hvert fald. Så har jeg ellers siddet og drøftet lidt med mig selv nogle andre idéer til YouTube, jeg kunne lave. Det der sådan set er nu, det er, jeg kunne godt tænke mig at lave sådan sjovere videoer, sådan hvor jeg går ud i offentligheden, går ud på strøjt og laver, jeg ved ikke hvad, alt muligt pis og sjov med folk. Det er nemlig sådan, at min far har lige købt en ny kamera, der er rigtig, rigtig godt. Og så har jeg selv overvejet at købe en mikrofon til, sådan en lille en, man kan have siddende her. Og så kan jeg ellers gå ud og lave nogle fede, sjove ting. Så det er også noget, jeg kan se frem til, der kommer måske i starten af januar. Lige om et par måneder i hvert fald. Så vil jeg nok prøve at se på sådan noget i hvert fald. Så har vi min Forfeit Road to Glory haløjsa ting, whatever. Den, hvor min lillebror har været med til at fyre flødeskum i hovedet for mig, og jeg har spist beanbusser lige episode 1. Episode 3, det udkommer meget, meget snart. Jeg har en rigtig, rigtig fed challenge, jeg glæder mig til at lave, så den kan jeg også se frem til. Og sidst men ikke mindst, så har vi altså, jeg der fulgt mig i FIFA 14, I vil vide, hvad det er for en serie. Jeg der ikke ved, hvad det er for en serie, gå tilbage og tjekke noget. Den var rigtig, rigtig god, synes jeg selv i hvert fald. Og der var også mange, der kunne lide den. Det er altså ugens stjerneskud. Det er, hvor jeg tager den Team of the Week spiller med høj shooting, køber ham, så køber jeg 3 pakker, og sætter folk ind på holdet, de bedste spillere på holdet, og så skal jeg ellers bygge et hold rundt om det. Og så skal jeg, og handler det bare om at spille nogle kampe med det, og bare bygge det fedeste hold, man kan. Det var en serie, der blev taget rigtig, rigtig godt imod i FIFA 14, og det er en serie, jeg så godt kunne tænke mig at lave FIFA 16 igen. Problemet er bare, det kræver så utrolig mange coins, så det er ikke noget, I skal regne med, kommer lige forløbig. Men hvis jeg en dag får sådan 5 milliarder coins eller sådan noget, så fyrer jeg bare episode ud hver dag næsten. Altså, fordi det er noget, jeg virkelig meget at lave. Så, eller jeg kan selvfølgelig ikke fyre episode ud hver dag, når der kun kommer et Team of the Week om ugen. Men ja. Fuck it. Ja. Det var sådan set det, jeg lige hurtigt havde at sige her. Jeg vil gerne sige, altså virkelig, jeg ved, jeg siger det så tit, og det lyder sådan lidt, det lyder sådan lidt cheesy, når man siger det konstant, men virkelig tusind mange gange tak for jeres støtte på min video. Det betyder utrolig meget. Altså det der med, at man bare uploader videoer, du ved, der er bare folk, der venter på det og går ind, ser den og liker den, skriver god video, Kraus, jeg elsker din video, jeg nyder at se din video. Det er netop det, der giver mig motivation, og det synes jeg er så fedt. Så virkelig, altså, det skal I have kæmpe tak for. Men jeg er altså også så tæt på at runde de 4.000 subs, hvilket er fuldstændig fantastisk. Og altså, det er sgu rimelig mange seere, når man tænker over det. Så og igen, altså, jeg kan jo bare sige tak til jer. Det er jeres skyld, at jeg står her i dag og kan lave videoer og underholde folk. Så mange folk. Så altså virkelig, tusind mange gange tak. Jeg er virkelig taknemmelig for den støtte, jeg konstant får, og ja, altså, hvad skal jeg sige? Altså, jeg kan ikke takke jer nok virkelig. Så, ja. Det var sådan set det, egentlig. Jeg er ked af, som sagt, at oplevelsen ikke har været, som de har været førhen. Men nogle gange, så kommer jeg bare ind i sådan en fase her, og det kan måske komme igen om en måned, at jeg igen lige hurtigt lige mister lysten en uge. Og så kommer det tilbage igen. Det er, hvad der sker. Det er, hvad man kalder motivation. Altså, nogle dage er du ikke motiveret, andre dage er du pissemotiveret, og så kan du bare finde på alt muligt pis. Så ja, det var for tredje gang. Det var sådan set det, jeg havde at sige kort. Det blev nok en lidt lang video, det her, men ja, jeg blev nødt til lige at fortælle tingene, som de var. Så jeg også er med på dem, selvfølgelig. Så jeg tror ikke umiddelbart, at jeg har glemt andet i hvert fald, men yes. Igen, altså, tusind tak, fordi I så med alle sammen. Tusind tak, fordi I konstant støtter mig. Tusind tak for den støtte, I har givet mig, imens jeg har holdt den her lille pause, at I stadig ser med, og stadig venter spændt på, at der kommer en video, selvom jeg nogle gange bliver så skuffet jer. Så ja, jeg skal nok prøve at gøre det bedre i fremtiden i hvert fald, og ja. Yeah.
så er der sgu ikke så meget med andet at sige, end at tusind tak, fordi I ser med alle sammen. Husk at like videoen, hvis I nød den. Del den meget gerne med jeres venner, hvis der er nogen, I kender, som følger mig, og også undrer sig over, hvorfor jeg lige pludselig ikke har oplevet det så meget. Så må I meget gerne vise den her video. Så yes. Husk selvfølgelig også at subscribe, hvis I vil se mere. Og ja, vi ses.